Velkommen til Folkemødet år 2023. Det handler om at tage del i det, demokratiet lever af. En fælles samtale. Rigtig mange solceller bliver i dag produceret i Kina under forhold, som de egentlig ikke kan være bekendt. Kasserede tekstiler, kammerater, har her fået en ny chance. Derfor er jeg meget varmt tilhænger af, at vi overgår til flertalsafgørelser, også i udenrigspolitik. Og jeg er selv begyndt at tale det her fantastiske skandinaviske. Det gør jeg ikke i dag. Og I var gode regnbuespillere. Det var pladerne, der var dårlige. Vi har brug for alle, hvis vi skal løse de helt store problemer, som vi står overfor. Når man indgår i et fællesskab, har man også et personligt ansvar. Det hele kan ikke være samfundets skyld. Hvorfor skal det være sværere for danske statsborgere at gå ud i verden og finde kærlighed? Følg os snart i samtalen om sex og om kærlighed, som fuldstændig grundlæggende for, at vi trives. Demokratiet og ytringsfriheden er blevet fejret og vedligeholdt. Vi ses igen næste år i uge 24. Tak for i år.